Hej med dig. Har du 1 minut til dig selv? I dag vil jeg lære dig en lille teknik på 60 sekunder, som kan på sted stimulere din nervesystem, berolige dine tanker, bekymringer, og så alt som forstyrrer os i løbet af dagen. Special, især før du går i seng. Lav det samme med mig. Fokus på mine hænder. Nu slipper vi første finger. Nu slipper vi næste finger. Og næste finger. Og sidste finger. Kan du se, hvor nemt er det? Lige nu, hele din nervesystem er beroliget, fordi hele attention er her på fingeren.